Efter Kevin Mensah har forladt klubben, så er der kommet en ny bødekasseformand. Det er dig. Kan du lige fortælle, hvad den rolle går ud på? Jo, altså først og fremmest går det ud på at få orden i alt rådet efter Kevin. Der var ikke styr på noget som helst, så det har jeg prøvet at rydde lidt op i og har oprettet en bødekasse kontinueret i andelskassen, som er oplagt efter, som de er partner i klubben og sådan noget. Så nu er der styr på det, og vi kan se frem til at få skovlet en masse penge ind for spillerne. Og hvem er det, der har valgt dig? Er det dig, der skal have den her rolle? Jamen, det er selvvalgt simpelthen. Nej, man kan sige, at jeg hjalp Kevin med at holde styret på tingene og samle bøder ind. Og når vi så var på bødekasseture og sådan noget, så var det mit dankort, der blev brugt og sådan nogle ting. Sammen med Rask en gang imellem, når der manglede og sådan. Så det var fint nok. Og det var ligesom som ret naturligt, at jeg ligesom tog over og så har fået Sebastian Andersen med på sidelinjen. Hvad giver man typisk bøder for? Jamen, dumme ting, kan man sige. Det er jo en bødekasse. Det er jo, når folk ikke kan opføre sig ordentligt på den ene eller den anden måde. Det kan være fra at tisse ud i badet til at glemme sin drikkedunk på banen, eller glemme at tage skinner på, eller pulsbælte, eller komme for sent til træning, eller ja, der er alle mulige ting. Er der nogen, der er dårlige til at modtage de her bøder, de så får? Ja, det er der. Det er alle. Helt holdet. Der er ikke nogen, der nogensinde tager imod en bøde. Medmindre de virkelig har klokke i det, og godt ved det. Sådan en som Rask, han er jo kræftet med at være med efter ørerne hele vejen hernede, fordi han glemte sit pas, det skulle afsted på træningslejr, ikke? Og det vil han jo helst ikke tage imod, men altså, det er dyrt sådan noget. Hvor mange bøder kan man køre ind på sådan en tur hernede i Tyrkiet? Var du sammen med spillerne hele tiden? Ja, der er mange. Altså, jeg kan næsten ikke huske det hele. Der er folk, der går i det forkerte tøj, når vi skal op og spise, og folk, der kommer lidt for sent til træning, eller morgenmad, eller frokost, eller hvad det kan være. Der er noget hele tiden, så jeg prøver så bedst muligt at få husket det hele og skrevet det ned. Men min telefon, den er snart fyldt med noter, hvor der står bøder, så jeg ved ikke, hvor meget mere der er plads til. Og hvor mange af de her bøder, så går det også til dig selv? Jamen, det skal man selvfølgelig være stor nok til at tage, når man så dummer sig, men det gør jeg sjældent.